Og det er rigtigt. Kom nu Didi, lad os lave den i en fart. Når noget skal laves, bør det gøres hurtigt, det er klart. For jeg har meget, som jeg skal nå, det skal helst ske lige om lidt. For jeg skal spille musik, og det skal helst lyde rigtig fedt. Vi gør det godt, vi gør det godt. Vi gør det hurtigt, og så bliver det godt. Kære sommer, kom tag den lidt med ro. Lad mig vise dig, hvordan din klappepind bliver god. Vores forfædre greb alt med tålmodighed an, ligesom roligt vand.